Dette teaters næste program er årets store Morten Koch-film, Fløjtespilleren, der denne gang bevæger sig i et cirkusmiljø. Filmen er som sædvanligt iscenesat af Alice og Friedrich, og Svend Gyllmark har lavet alle de dejlige melodier. Peter Malberg er denne gang en klovn. Poul Reichhardt en ung mand, der har mistet hukommelsen, og Grete Holmer, hans elskede. Ib Mussin og Irene Hansen er et ungt artistpar, Jean Darville, Louis Mirenard, Helga Fri og Jakob Nielsen spiller de øvrige roller. Der er også en hyggelig gammel onkel, men ham kan det vel ikke gætte, hvem spiller. En flik? Flik, ja. Det skulle sgu ikke være onkel. Undskyld. Musikken spiller, og morgenen er tændt. Det er den skønneste stund, jeg har kendt. Jeg ville ønske, at et stjerne skulle falde. Skønt, når jeg har dig, ja, så har jeg jo alt. Hvor ser jeg mærkelig ud? Mærkelig, du ser helt rigtig ud. Så skal en cirkusklown se ud. De må ikke spille violin her. Jeg må ikke spille violin her. Nej. I lille violin. Nej. I lille bitte violin. Nej. Jeg synes, de skulle lade ham være i fred. Han har det godt her. Hos dem, mener de. Ja. Vi drikker palmevin. Det bliver man lidt fuld af. Så danser vi en vaskeægte hula hula. Det er sjovt at bo på. For her kan man nemlig. Det er godt. Se, hvad jeg fandt under fars madras. Jamen, det er jo fru Carlas. Ja, og den er fuld af penge. Åh, René, hvad skal vi gøre? Vi siger det, som det er. Så kommer politiet og henter ham. Er det ikke hun, skal tale med? Hvad i alverden er der i vejen?